Vi vil lave en redegørelse, analyse og fortolkning af kapitel 38 og 39. Og vi starter med kapitel 38. Her der hylder han, at deres import og eksport er rigtig godt i Athen. Og det skyldes, at landets størrelse den er rigtig god. De har det godt, og det er et liv i luksus, og der er masser af glæde i landet. Så hvert år der holder de nogle festkonkurrencer, og festoffer, de bliver også holdt året rundt. Og så har vi et lille citat, som kan ses her. Vi nyder godt af andre folks frembringelser, som de lige så meget var vores egne, som de goder, der produceres her. Og det viser, at det er et meget handelsrigt land, og de lider ingen nød. De sætter meget pris på de ting, som de har, men de sætter også pris på de ting, som der er andre, som bringer til dem. Så de har altså nogle gode forbindelser og nyder deres egne varer. Kapitel 39. Redegørelse. Athen står åben for alle, og de forviser ikke fremmede. De adskiller sig fra deres modstandere, og andre lande opdrager deres mænd til krig, hvorimod Athens folk er ubundet, når de kommer til militær. Når de går i krig, fører de både søkrig og landtrop. Krigerne er ikke lovtvunget til at gå i kamp. Hallo! Jeg vil så lige analysere på kapitel 39. Og her er Athens folk meget åbensindede, og de tør at lade gå ud fra kommende komme ind i landet, da Athen stoler på, at folket er åbne over for hinanden, og de stoler på styrken, som Athen står for. Så har vi et citat, som hedder, står her, som hedder: vi stoler nemlig ikke så meget på en trier og læs som den dødkraft, der udgår fra os selv. Perikles sætter de trænede spartanske krigere op over for de ubundne athenske krigere, men de møder de samme farer, og træningen har ingen virkning. Altså mener de, at athenerne de kan slappe af og have det godt, og så stadigvæk bekæmpe spartanerne, som træner hele tiden. Det kommer til Athens fordel, at det er krigernes egen vilje at gå i krig, og der har vi et citat heroppe, som hedder: ved at ville møde farerne med let sind hellere end med møjsommelig træning, får vi den fordel, at vi ikke tager forskud på prøvelser, der hører fremtiden til. Altså det vil sige, at de træner ikke til nogle bestemte kampe, men står klar til kamp, hvad end der sker. Og det er netop det beundringsværdige ved Athen, og de kan altid stille nogle frivillige folk op. Ej, det er dygtige.